Oh, lama! Jeg må bare få det kill, når han står helt stille på den måde der. Ah! Der er ikke blevet skudt. Jeg havde glemt at reload. Nej! Ready up! Let's go! Jeg har minis til hvem der end er sødst. Jeg har 7 minis. Boys, jeg er ked af det, men Mille hun er sødst. Står du bare der og rækker med numsen? Wiggle, wiggle, wiggle. Woohoo! Dyt, dyt! Pas på! Jeg kører, ja. Der kommer nogen, der kommer nogen! Det er helt crew! I er død. Dusu! Ej, det er god! Du ved jo godt, at navigatørens opgave er at bygge. Ej, Nico! Giha! Perfekt, mand. Vi kan tage en drift lige bag os. Rampe, rampe, rampe! Stop! Nej! Vi skal bare huske at hoppe ud af... jeg vil gerne til Sorli. Åh, oh, så skal jeg lige tage en rift lige igen. Ej, værsting. Så er vi bare til Sorli. Okay, vi har fundet nogen. Yep. Jeg er på vej. Prøv at lande op i træet heroppe. Det er altid en dårlig idé at lande i træet, men... Det er nok. Det er dumt, det her. Det er så dumt. Det er da ah! Du var ikke højt nok, Nico! Nå, 0 kills so far. Going pretty good. 4 kills. Er det også der gang med finish, eller? Hele strukturen rører der. Mille, vi skal have dig tættere på til... Der er en, der krydser. To, der krydser nede. Vi har smidt til 4. Jeg ved ikke, om det er Mille. Jeg skal en pæk, kan du lade. Prøv at ramme Mille der med den der bubblegum. Mille, er det dig, der... Er det mig? Kan vi ikke få noget mere til 4 her? De er inde i... Okay. En knocked. De er døde. En til. Der er en til her. Okay, de er døde. Der er, løber nogen vest. En enkelt vest. Jeg bliver skudt bagfra mod fra... er du sikker på, at du er bagfra? Er det bare bagfra? Fra nordøst. Ja, der er nogen nordøst også. Ja. Vi skal finde ud af en. Vi tager en af dem. Hvilken en tager vi? Dem her oppe med mig, jeg kigger. Okay, Mille, okay. Du skal rykke dig væk herfra og komme hen til de andre. Han er close to mig. En close to mig. En Bobby. Okay, så der var en anden mere herover også. Det er et rødt skin. Ham har jeg lige taget. Så har vi den sidste tilbage nordøst. Ham ser jeg. Han er 60 grader for mig. Han bygger lige nu. Han bygger metal. En Bobby. Jeg har grenade launcher, så jeg har et launchpad, har... så vi kan launche over på. Jeg har også launchpad. Ja, jeg har også launch. Okay, launch. Er stadig... Mm. Jeg er bare ikke høj nok. Det er jeg. Og han har rocket launcher. Nej, ja, det har han. Han har en trap derinde. Boom! GG! Åh, hvor det lækkert, det der. Er der dejligt mange? Det må godt lande. Der er altså mange, faktisk. Der er en, der landede ned under dig. Derinde, pass. Der er en derinde, der er en derinde. Jeg har det hele for mig selv her. Ah, det er hele for dig selv. Vi kommer nu der. Jeg skal over til der action derovre, det kan jeg... Jo. Satans. Det er en der røde. Hvor jeg ramte en? Åh, der er mange herinde i det røde. Nej, jeg har ikke mere at bygge med. Hvor blev vi ramt fra? Ram 2. Åh, der er rigtig mange hernede, vi lige... Gratis kills. En knocked. Lige nede under der, Parsh. Lige nede under der. Rundt om hjørnet dernede under.
Go, go, go. Get some kills, boys. Make me man proud. Sådan. De er døde. Ja, de er døde. Okay, jeg ser nogen. En, der løber syd. Op på bakken. Han tager ned af. Han falder ned. Ikke, nej, det gør han ikke. Se om jeg kan nå med den der. Det kunne jeg. Okay, jeg kunne skyde ham igennem. Det er fandme. Okay, jeg bruger hjælp, jeg bruger hjælp. Den er. De er stadig deroppe. De planer mig. Han er en idiot! Skal han altså lige straffes for det der. Når man er dum, så skal man dø. Der kommer ikke over dig, Kom nu, dreng, hvor er I henne? Han skal ikke have lov til at finish mig. Pres ham, bliv ved med at presse ham. Kom ned derfra. Han er derinde, han har meget lidt liv. Okay, jeg troede lige, jeg skulle til at dø til ham. Ja, det var min fejl. Jeg burde slet ikke være knocket. Ej, tak. Gave der. Der er nogle bandager herovre. Hvis jeg har flere rockets, må jeg gerne droppe dem til mig. Må jeg godt smage de der minis? Smage dem? Og jeg kan ikke huske, hvordan minis smager. Kan ikke lige... Nå, det smager bare jordbær. Hvem er det, vi bliver skudt af efter? A. Nope. Han er oppe over pawnshop. Det er too low. Oh my god. Den ene der. Jeg boxede mig inden med ham der. Han løber der ned ved vandet. Nå, 14 tilbage, boys. Jeg har slet ikke brug for flere mats. Oh shit! Det var faktisk ikke med vilje. Jeg ser nogen nordøst. Okay, der er nogen over ved Dusty. Er det dem, vi bliver skudt efter nu, Dino? Hvem var det, han var oppe og slås med ham, den anden? Der kommer flere længere nede. Jeg kan ikke nå. Han har en mate dernede bagved. Ja, der er pusher vi, der holder. Pas på bagfra. Hvis I skal dække jer til bagfra på nuværende tidspunkt. Vi kan blive taget fra alle sider, drenge. Jeg er lige blevet snipet. Det her, vi har hørt det. Det blev du endda fra siden af. Vi har cirklen. Okay, vi har teknisk set cirklen, men det har de også. Vi skal ikke bare holde os lidt i udkanten, og faktisk der, så bare vente til de steder. Jo. Bare på direkte. Jeg har nogle bounce pads, så vi kan bounce hurtigt væk, hvis der er. Eller hurtigt derhen. Der er en, der rykker lidt. Fik en til. Der var en, der døde der. Vi kan meget hurtigt skifte position. Altså det, vi gør her, ikke også, Benjamin? Det er... Benjamin, jeg sætter en bounce pad her. Jeg sætter... Okay, Mo er smuttet. Deres dækning er død, ødelagt. En nede. Jeg ser ham. Så er bag ham. Han er synlig. Let's go, let's get the victory. Jeg kan trap kill ham. Nå, okay. Sådan, boys. Igen, udmærket. Godt win. Tak for games, dreng. Vi snakkes.